Jeg står her på det sted, som vi kalder giraflegepladsen. Det vender jeg tilbage til, men her har vi vores kælkebakke. Og om bag her er der også en svævebane, som går ned i den anden ende. Lige herude bagved er der en vej, så andre kommer og parkere. Men ellers har vi et stort, dejligt område her. Og det er lige her, vi påtænker, at mødestedet skal være. Det ligger lige op ad en legeplads, som I kan se her. Og dejlig legeplads. Vi har bordbænkesæt, så folk kan sætte sig ned her og grille, hvis de har lyst til det. Der er sandkasser for børnene. Og går vi på den anden side her, jamen så har vi en fitnessbane, der går ned igennem hele vejen her, som anvendes af alle mulige, der kommer forbi. Og I kan se, at den ligger lige ud til en cykelsti, og 200 meter nede ligger folkeskolen, så der går de forbi her. Og ellers så er det jo et lukket område her. Lukket på den måde, at der er ikke nogen biler her. Men for den anden ende af cykelstien dernede, der går ned til Greve Idrætscenter. Så der er rigtig mange, der cykler og kommer gående her. Så det er det område, vi tænker, at det skal bruges til vores mødested.